Ja, jeg venter. Ja, jeg venter. Ja, tak. Ja. Så har far hostet i... Martin? Så har far hostet i snart 2 måneder. Og jeg har endelig tvunget ham op til lægen for at få noget penicillin, ikke? Hvad tror du så, han får? En henvisning til undersøgelse på Hallo? På Rigshospitalet. Hallo? Ja, jeg har ventet. Jamen, jeg har lige snakket med en anden sekretær. Ja, hun sagde, der var et afbud. Ja, jamen det vil jeg gerne have til min far. Jamen, kan jeg ikke bare få det til min far? Okay, den tid. Ja, okay, ja, tak skal du. Hej. Nu synes jeg snart, vi bytter. Så kan du tage far de næste 8 år, og så kan jeg blive uvenner med ham. Du ved godt, der er utrolig mange forskere, der mener, man får kræft i hjernen af sådan en mobiltelefon, ikke? Martin. Og man får også kræft i røven af at være så pessimistisk. Hvad så? Ja, du ringede og sagde, at vi skulle snakke og drikke en kop kaffe, så tænkte jeg, at du havde noget, du ville snakke med mig om. Nå, nej, det er bare fordi, jeg lovede at spørge for en af mine venner, og altså detaljer om, hvis man bliver far, altså som, du ved, som donor. Hvordan er det så lige med myndigheden af det der? Det er en, jeg kender, som der hedder John Albrechtsen. Og han er blevet spurgt af nogle lesbiske piger. Skal det til at være far? Nej, jeg siger jo, altså det, han hedder John. Nå, okay. Jamen, John. Det synes jeg er en pisse dårlig idé. Det synes jeg slet ikke, at du skal gøre.